tidligere nævnt 2 danskere med i løbet. Peter Riese Andersen, som vi har set flere gange i billedet, og Christian Poulsen. De ankom til Athen fra en træningslejr i Spanien, og vi talte med dem i OL-byen for et par dage siden. Her kommer, hvad de havde at fortælle. Jeg ser på dig, du er skadet op til forløbet. Hvad er status lige nu? Lige nu er jeg super fit for fight. Jeg kørte Europamesterskaber den 1. august, hvor jeg forinden havde cirka 14 dage, hvor jeg kunne træne nogenlunde. Jeg blev erklæret skadesfrit den 1. august, kan man sige, hvor jeg ikke kørte det cykelløb uden at kunne mærke noget til det overhovedet. Så siden da har træningsindsatsen været hårdere, sådan lige kan huske, at jeg nogensinde har været i gang, og så er det sådan set bare gået uden nogen problem. Men hvad forventer du egentlig af dig selv? Ja, men jeg håber på at køre mit bedste cykelløb nogensinde. Det er sådan lidt et svævende svar, men når jeg er sådan, at jeg kører op til mit bedste og lever op til, hvad jeg selv ved, jeg kan, så vil det være måske top 15 eller deromkring. Man kan sige, at I mountainbike I valgte at komme ned relativt sent. Er det fordi OL ikke betyder noget for jer, eller hvad er det? Ja, vi prioriterede at misse indmarsen, fordi at nu er vi afsted ret lang tid om året til forskellige arrangementer rundt omkring. Og så vi ved, hvad det vil sige at få lejrkulder. Når man får lejrkulder, så er det lidt svært at holde fokus på ens sport og præstere på dagen, når det skal være. Så vi benyttede tiden til at tage på træningslejr i Spanien i små 3 uger, i stedet for, der var også varmt nok, så der kunne vi ligesom akklimatisere os lidt. Men der kan vi også få lejrkulder, altså hvad er forskellen? Ja, men det er lidt anderledes, fordi her er så mange gode indtryk og spændende indtryk, så man mister fokusering, og så er træningsmulighederne her i området, de er ikke så gode for at cykle i dag. De har lukket 6 km landevej her uden for byen. Jeg tror, vi blev lidt trætte af, at skulle ligge og gå i kredsløb derude. Folk ved godt, hvordan den danske landsholdstrøje ser ud i mountainbike-verdenen, og de ved da godt, at Henrik Djernis og Rasmussen og Lenny Christensen og hvem der skørt, at det var kæmpe over på podiet hver eneste gang, ikke også? Og det har vi også ikke formået, altså indimellem kan vi da godt tage en medalje, men vi er ikke domineret, ligesom det gjorde langt fra. Men hvorfor har I ikke det? Kan du sådan finde en forklaring på det? Ja, men det var som jeg sagde før, det er ligesom om, vi skal nok modne nogle år mere, før vi ligesom har en chance for at være på deres niveau. Men hvad forventer du sig selv hernede over? Det er jo ikke medalje, så det er jo umiddelbart regnet, men hvad er det egentlig, du forventer dig selv hernede? Nej, det er ikke nogen hemmelighed, at vi ikke kan være med helt fremme, men altså et fornuftigt resultat omkring top 15, det er ambitionerne.